Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til endnu en squad building challenge på min kanal. Vi kan se, at I har lige udgivet den nye nøglekampe squad building challenge, og det er faktisk sådan, at der er faktisk utrolig mange af jer, der kan lide at se de her squad building challenges, hvilket jeg personligt synes er pissefedt, fordi hvis jeg synes, der er én game mode i år, som EA har lavet, der er noget af det fedeste, så er det her squad building challenges. Altså, jeg synes virkelig, at det her det er noget af det fedeste, de nogensinde har tilføjet til mit team, og det synes jeg virkelig, altså, ja, EA, I fortjener en klap. Anyways, vi kan altså se, nu gik jeg så ud af det, men vi kan se, hvis vi går ind på det, de har altså udgivet en ny af de her nøglekampe, de plejer at komme med sådan en gang om ugen eller sådan noget, når der er de her lidt specielle kampe, vi kan se, der er altså Dortmund Schalke, Spartak Moskva, CSKA, Birmingham Aston Villa og Orlando Pirates vs. Kaiser Chiefs. Og siden jeg egentlig allerede har næsten nok spillere i min klub til at klare samtlige af de her squad building challenges, så tænkte jeg, hvorfor ikke bare optage det og lægge det ud, som altid selvfølgelig. Så vi går altså bare direkte i gang her med den første Dortmund vs. Schalke, som vi får en premium guld spillerpakke for, som jeg kan ikke huske helt præcis, hvad det er for en pakke, men det kan også være lige meget. Vi kan se, at vi skal bruge 2 fra Dortmund og 2 fra Schalke. 11 Bundesliga-spillere i alt selvfølgelig, og 11 nationaliteter. Det vil sige, at spillerne skal faktisk ikke være fra den samme fra det samme land overhovedet, så det er fint, og det kan vi godt klare. Hvis vi starter med at kigge, hvad har jeg af Dortmund-spillere i klubben, så har jeg Subotic og Nuri Sahin, og og fra Schalke har jeg Nastasic, Embolo og Di Santo. Og så kigger jeg her, jeg kan i hvert fald se, at Nastasic og Subotic er fra samme er fra samme land, begge to fra Serbien, så den kan vi kan selvfølgelig ikke bruge begge to på holdet. Så jeg tror, vi smider Subotic ind, smider Nuri Sahin ind, smider Embolo ind. Jeg tror godt, vi kan gå med at have for eksempel på en højre bakke eller sådan noget, tror jeg godt, man kan klare det. Og så Di Santo op foran. Vi har allerede de to spillere fra Dortmund, to spillere fra Schalke, og så har vi ellers faktisk også 4 forskellige nationaliteter. Så nu skal vi sådan set bare finde spillere og fylde ud på resten af pladserne og sørge for, at ingen af dem er fra det samme land. Så lad os lige få gjort det med det samme. Og så nemt kan det gøres endnu en gang. Vi kan se, at de spillere, jeg har brugt, egentlig, jeg smider, altså alle de her spillere, jeg har brugt, har jeg bare liggende i min klub, som jeg bare smider ind. Det jeg valgte at gøre, det er, at for eksempel, I kan også se, at jeg har brugt lidt spillere ude i position, vi har, jeg tror, han hedder Darida eller andet. Ja, Darida her på offensive midt, selvom han er CM. Embolo smider sig op på offensive midt. Det var fordi, at hvis jeg havde ham hernede, så skulle jeg jo så selvfølgelig have en offensive midt at smide ind. Og der havde jeg ikke nogen, som, altså der havde jeg kun nogen fra Tyskland, og der har jeg allerede hægtet dernede, så det skulle selvfølgelig være fra en anden nation. Så der bliver jeg stadig nødt til at smide Embolo derop, fordi så kan vi faktisk bare smide Jetvej ned på højre bak, hvilket er meget enkelt. Det giver det skal, fuldstændig bum, klaret, videre. Lad os bare fortsætte direkte ind i næste squad building challenge, vi har. Jeg tror, vi tager den her Orlando Pirates vs. Kaiser Chiefs, og det her kan godt blive en af dem her, der er lidt dyrere, fordi altså de fleste af de spillere, man har for de to klubber, er sølvspillere. Det vil sige, de er lidt mere sjældne og pack osv., og derfor går de også for mere. Vi får i hvert fald en guldpakke for den her. Det var godt nok ikke særlig meget, man fik. Men okay, fint nok. Det fede ved det her til gengæld, for mig i hvert fald, det er, at jeg har allerede spillere fra de to klubber i min klub. Vi kan se, vi har fra Kaiser Chiefs, har jeg både ham her, Katsande. Jeg har Mafalele, jeg ved ikke helt, hvordan man siger det. Og fra Orlando Pirates har jeg ham her, Gikaba også. Ja, I skal ikke hænge mig op på udtalelsen i navnet her i hvert fald. Men vi kan se, det man også skal her, det er, at man skal have præcis 11 forskellige klubber i sin trup. Så det er selvfølgelig klart, at vi starter med at smide ham her ind på højre bakken for eksempel. Og smider Gikaba ind på centerbakken der. Siden man skal have præcis 100 i holden, kan det godt blive lidt svært det her, men jeg tror noget, jeg godt kan gøre, det er at bruge en helt anden liga. Igen, ligesom jeg gør en gang med Feyenoord og Ajax. Brug en helt anden liga, f.eks. Premier League eller sådan noget, og så bare bruge 9 forskellige klubber derfra, og se om det kan fuld kemi. Jeg kan lige prøve det i hvert fald. Alright, så jeg sidder her lige nu og håber på, at det her det kan gå op. Som I kan se, så gik jeg bare med en helt anden, anderledes liga, og jeg gik altså med den franske liga, Ligue 1. Som vi kan se her, og egentlig igen, det er meget meget enkelt, fordi jeg har bare smidt en masse spillere ind. Jeg sørger for, altså de fleste er franske, så de giver grønne links til hinanden. For eksempel, vi kan se målmanden og ham forsvarsspilleren Base her, har i hvert fald grønne links, hvilket er meget meget vigtigt, fordi ellers så tror jeg, det bliver meget svært at få fuld kemi på det her. Og så egentlig ellers bare som sagt smidt en hel masse forskellige spillere ind for de her klubber her.
Fordi det går næsten op i hvert fald. Jeg mangler lige en eneste højre midt. Der havde jeg kun ham her Grosicki. Problemet er bare, at så bliver det ikke 11 forskellige klubber, fordi at ham her Sio herop er fra den klub, som Grosicki er fra. Og jeg har heller ikke nogen anden angreb, jeg kan sætte ind, for det giver fuld kemi eller noget som helst den stil. Desværre, det er lidt en skam. Så vi må ud simpelthen bare og hente den sidste højre midt fra Ligue 1. Jeg tænker, at vi kan lige kigge hurtigt på konceptspillere for eksempel. Se, hvem vi kan hente. Det kan jo gerne være en, der ikke er fra samme klub, som I allerede har nogen fra. For eksempel ham her, Jufre, tror jeg skulle gerne gå op. Det ser ud til at gå op i hvert fald. Alle tingene er in order. Samtidig skal vi sådan set bare ud og hente på transfermarkedet med det samme. Og således er det gjort. Jufre er hentet for kun 400 coins. Det vil sige, indtil videre har vi brugt, vi har klaret allerede 2 ud af de 4 nu, og vi har brugt 400 coins i alt. Selvfølgelig har jeg haft de fleste af mine spillere i klubben, men alligevel altså, som jeg altid siger, hvis jeg skulle til at ud og hente en hel masse, lad os sige, spillere, der vil link op på en eller anden måde, eller whatever, så vil det blive alt for dyrt. Så i stedet for, så skal man bare lige tænke sig lidt frem, okay, vi kan se her, det giver ikke. Det giver så ikke 100 holderen. Yay, okay. Så nu står vi så med et lidt andet problem. Åh, det er jo fantastisk det her. Okay, jeg tror godt, jeg kan fikse det heldigvis. Bum. Så nemt var det. Jeg skulle bare have et grønt link ham derude. Easy. Og igen, som jeg siger, det er vigtigt, at man har spillere fra de samme lande, når man gør det her, fordi så giver de alle de der grønne links, de har brug for. Base for fuld kemi. Faktisk, der er ikke en eneste spiller på det her hold, der er ikke for fuld kemi, bortset fra ham hernede, Gepaka her. Ellers for resten, og grunden til at det går op, er selvfølgelig fordi jeg har en hel masse spillere, der har det her loyalty bonus på. Det er grunden til, at det virker for mig. Det er også en vigtig detalje for jer. I skal ikke tro, at det her det bare kan gå op. Hvis jeg har en hel masse spillere med loyalty bonus, så går det selvfølgelig op. Han mangler trods alt kun, hvad kan man sige her, Gepaka 3 kemi, eller i jeres tilfælde 4 kemi uden loyalty bonus. Så det burde, altså det kræver egentlig bare 4 spillere, der har loyalty bonus. Så går det op faktisk. Så igen, som jeg siger, som jeg også sagde med den anden squad building challenge før. Lad nu være med at gå ud og købe præcis de samme spillere som mig, fordi det kan godt blive dyrt. Hvis der er nogen af jer, der tænker, jeg bygger præcis det, at holde Krause bygget, det kan blive dyrt. Jeg siger det bare, jeg ved det ikke, men bare tænk lidt. Tænk lidt ligesom mig, i stedet for at I tænker, okay, jeg skal bygge præcis det her hold med de der to spillere, med de her spillere fra den franske liga osv. Så i stedet for at tænke, okay, lad os sige, at I har to helt andre spillere fra Orlando Pirates og Kaiser Chiefs, så for eksempel, lad os sige, I har en angriber fra hver klub, så smider dem derop, og så byg resten af holdet med en helt anden liga, og sørg for, at det giver fuld kemi. For eksempel Bundesliga, Premier League, hvad end I har liggende i klubben, gør det for guds skyld med dem, I har liggende i klubben, fordi så bliver det så meget billigere for jer alle sammen. Men anyways, tingene er klare, eller squadbindtjenesten er klaret, vi får en guldpakke, woohoo, det er ikke særlig meget at få ud af det, men anyways, vi mangler 2 nu, vi er halvvejs færdige, og lad os bare komme i gang med Spartak Moskva vs. CSKA. Så igen, vi starter med at kigge, hvad har vi i klubben, og kan gøre det med. Vi går ned til den russiske liga, kigger på CSKA Moskva, hvor vi har en enkelt spiller, det er Nacho. Og så kigger vi på Spartak Moskva, der har vi Fernando og Melgaredo. Okay, så vi kigger nu. Vi skal bruge 3 spillere fra hver. Der er også det, der gør det lidt svært, det er. Præcis guld selvfølgelig skal vi have, det er fint, og det kan vi godt klare. Men man skal have 7 spillere, præcis 7 spillere fra Rusland. Det vil sige, at vi har ingen af dem her. Så hvad jeg kunne forestille mig, man kunne gøre, det var for eksempel at starte med at smide Nacho og Fernando ind for eksempel. Og så kunne vi kigge i vores klub. Okay, hvad har vi af andre spillere fra den russiske liga? Bare sådan generelt at smide ind, og det skal selvfølgelig være guld. Alle sammen, og de skal være fra Rusland. Så hvis vi går ned til Rusland hurtigt, finder dem her. De lå så anden nederst her. Og vi går ind på faktisk bare sådan her, ja. De skal selvfølgelig være guld alle sammen. Så kigger vi, okay, vi har ham her, bum bum bum, videre. Så nu smider vi selvfølgelig bare ind. Jeg hader det her. Sådan der. Vi smider målmand ind her selvfølgelig. Her har vi godt nok en CDM, hvor vi allerede har 2 spillere liggende. Jeg tror nok, det går, hvis vi for eksempel smider ned på en CB eller sådan noget. Det kan vi godt få det til at gå op med. Smider ham her op. Og så har vi faktisk allerede 1, 2, 3, 4 russiske spillere allerede inde på holdet. Så vi mangler bare sådan set bare 3. Okay. Jeg tror, jeg har den her. Det her, det er meget, meget, meget sværere, end jeg lige troede. Fordi det rent faktisk viser, at Spartak Moskva virkelig ikke har særlig mange spillere i deres klub fra Rusland.
Derfor var det sådan, jeg tænkte, jeg bare kunne smide en hel masse ruslandske spillere ind, hvor end det lige passede mig, så fandt jeg så ud af, at hvis jeg skal have de tre fra Spartak Moskva, de tre spillere, så bliver det meget, meget, meget svært, hvis nogen af dem også skal være fra Rusland. Derfor bliver jeg nødt til at skifte en hel masse af mine spillere ud. Jeg satte Nacho herop, jeg satte Danny Naska, jeg skal lave alle mulige syge ting ved det hold her. Det var meget, meget, meget indviklet, det var meget, meget, meget svært. Jeg er glad for, at det heldigvis ser ud til at være klaret lige nu. Vi skal ud og have fat i ham her, først og fremmest Ishenko. Vi skal have ham her, Glushakov. Og så skal vi have fat i ham her, Ivanov. Og så burde holdet virkelig, virkelig, virkelig også gå op. Det, jeg håber virkelig, fordi hold kæft, der ikke var nemt det her. Ja tak, det virkede. Og det var ikke særlig sjovt at lave. Hold nu kæft, man. Det fik mig, wow, der var virkelig altså så mange price fix spillere og generelt. Det var, det er så dumt det hele, man. Prøv at se, hvor meget jeg brugte på det her. 1300 for ham her. Jeg brugte 2k på ham her. Så er vi oppe på 3300. Nu er vi oppe på, 6500. Hvad har vi her? Der har vi så 9200, og sidst men ikke mindst, wow, ja, jeg gider ikke engang at sige tallet. Hold nu kæft, så mange coins brugt på det her. Var det det værd? Måske ikke. Skulle man jo nok lige vente et par dage med at lave den her squadbuilding challenge til, at alle spillerne er faldet i pris? Ja, det tror jeg nok, man skal. Men anyways, videoen skal jo ud, så lad os bare forklare den her med det samme. Vi har pakken, og nu er vi altså nået til den aller sidste af de her squadbuilding challenge i den her hele samling af squadbuilding challenges, hvor vi altså har Birmingham versus Aston Villa. Og der skal du have to fra Birmingham, du skal have to fra Aston Villa, minimum 8 nationaliteter, og så resten selvfølgelig bare de standard ting. Så 8 forskellige nationaliteter kan godt gå hen og blive lidt svært. Vi vil i hvert fald starte med at se, vi har ikke nogen spiller fra Aston Villa, jamen det ser allerede rigtig sjovt ud det her. Og fra Birmingham har vi en, vi har Teche, som vi kan sætte op på CDM her med det samme. Det var allerede den ene Birmingham-spillerne klaret. Nu skal vi sådan set bare have en til Birmingham-spiller, og så to Aston Villa-spillere. Og jeg tror godt, det kan gå hen og blive rigtig dyrt der. 2000 years later. I har ingen idé om, hvor lang tid jeg har siddet og prøvet at få det her til at gå op. Og jeg tror endelig, at jeg har fundet nogenlunde løsningen. Hold nu kæft, hvor er den umulig den her, fordi jeg prøvede at gå med lidt den der anderledes metode, som jeg siger med, og prøve at få en anden liga ind. Så jeg prøvede for eksempel at linke, ham her, Teche her, som jeg allerede havde. Ham har jeg prøvet at linke op med noget tysk, hvor jeg selvfølgeligvis lige har en masse Bundesliga-spillere liggende. Jeg har her præcis 8 nationaliteter, 2 spillere fra Aston Villa, 2 spillere fra Birmingham, og så selvfølgelig den kemi og vurdering, som holdet skal have. Og det var meget, meget, meget svært, fordi når man kigger på det, jeg ved ikke, om det ser så indviklet ud, det er det jo egentlig i realiteten ikke rigtigt. Men det er bare så svært, fordi det her, det giver, altså der står nok, de har 100 kemi, men det er fordi, at de 5 konceptspillere, jeg har i truppen, automatisk har fuld kemi, selvom det burde være på 95. Det vil sige, det her, det giver faktisk præcis 95 holderen. Når du kigger på det her, man kan se, jeg er blevet nødt til at finde nogle lidt anderledes specielle links. For eksempel ham her, Busman hernede, som jeg jo har det fedeste navn nogensinde. Venstrebakken op til ham her, Jairo op på venstre midt. De får det der grønne link, så Jairo får fuld kemi. Og det samme med Sané og, Junusovic, ham her, Junusovic. Fordi Sané har brug for det der grønne link fra ham. Plus at ham her, Strobel, får grønne link fra Korb og selvfølgelig omvendt også. Så det her, det skulle meget gerne gå op. Jeg skal bare ud af henspillerne nu. Det tog utrolig lang tid, meget længere end jeg troede det her. Men jeg håber at jeg har klaret det, når jeg er færdig med det her. Alright, jeg har været ude nu og hente 4 ud af 5 spillere. Jeg mangler bare en enkelt spiller. Det er altså angriberen fra Birmingham, Adams. Og man burde kunne få ham. Ja tak, 4k. Kan vi få ham måske bare lidt billigere? Lad os lige prøve. 3,9k. Okay, skal vi 3,8k, inden vi får han købt. Vi fik ham. Ja tak, okay. Det vil sige nu, Adams er i klubben, han er købt. Han skorter faktisk rimelig sygt ud nu, jeg lige tænker, åh, det holdt da kæft. Nå. Når jeg går ind på squadbuilding challenge, så skal der meget gerne stå, den kan klares, for ellers så bliver jeg rigtig, rigtig ked af det. Lad os bare sige det sådan. Vi går ind her, og den, ja tak, ja tak, ja tak.
den kan indsendes. Oh my god. Ja tak. Jeg kan så ikke. Jeg ved ikke, at det kan være, at jeg lyder mega, altså prøv at overdrive eller sådan noget, men hvor er det her vigtigt? Vi har klaret squad building challengen, og det var ikke særlig, jo det var faktisk okay billigt, men stadigvæk, jeg brugte, hvad kan man sige, 500 coins på ham her, 500 coins på ham her, 1000 på ham her, 1000 på ham her, det er, 3000 i alt. Og så næsten 4.000 på ham. Så jeg brugte cirka 7.000 på den her squad building challenge. Og man får 1.000 af dem tilbage, plus en premium, plus en premium guldpakke. Så det er okay. Det er godkendt. Jeg kan leve med det i hvert fald. Vi kan lige tage kigge på holdet. Jeg kan vise jer nu her. Hvis I selv har tænkt jer at gøre det sådan her. Det kommer jo an på, hvilke spillere I ligger i klubben. Vi skal tænke på. Jeg kan se, jeg lever for det vildeste på, at mine spillere har loyalty bonus. Det er derfor, at jeg går altid med det samme, når jeg laver en squad building challenge. Så går jeg altid ind og kigger på, hvilke spillere har jeg selv. Så det vil sige, hvis I tænker, at jeg laver den her, I kan ikke gøre det, hvis I ikke har en hel masse. Hvis I ikke allerede har en hel masse af de her spillere, jeg har brugt liggende i klubben, hvilket jeg tvivler meget på, at I har, så skal I ikke gøre det på den her måde, jeg har gjort det. Fordi, som I kan se her, hvis I selv skulle ud og købe alle de her spillere, som sagt, så vil I ikke. Altså, I vil bogstaveligt talt få minus, I vil faktisk få minus 6 kemi. Det vil sige, at I vil kun få 90. Det er ikke nok. Så det, jeg kan foreslå fremover, det er, at for eksempel sådan en her squad building challenge, hvor I ikke rigtig kan bruge mit hold til at altså bygge ud fra. Kig i klubben, hvad I selv har. Se, om I har. For eksempel, jeg havde en enkelt spiller fra Birmingham, Aston Villa. Det var ham her. Og det er bogstaveligt talt ham holdet bygget rundt omkring. Han er grund til, at jeg har tysk dernede. Han er grund til, at jeg bruger de tre andre spillere deroppe. Så tænk lidt, hvad kan man sige, klogt selv. Kig, hvad har I af spillere i klubben, hvis I har bare en eller anden spiller liggende. Bare en. Byg hele lortet rundt omkring ham. Jeg kan, altså virkelig, det er sådan, det skal gøres i hvert fald. Ellers, hvis I ikke har nogen af spillerne liggende, og I tænker bare at gå ud og købe alle spillerne, så skal I som sagt ikke bruge den her metode, som jeg har brugt, fordi så får I ikke nok kemi, medmindre I har i hvert fald 6 af spillerne liggende i klubben i forvejen. Men ja, nok snak. Lad os bare indsende truppen med det samme. Vi er heldigvis done med det her, og vi kan se, hvad får vi. Vi får en premium guldpakke. Yay! Så lad os bare gå ind og åbne pakkerne med det samme. Hold da kæft, det har taget sin tid, men okay. Lad os håbe, det var det værd i hvert fald, eller altså, om jeg får noget godt i pakken eller ej, det er ikke noget, jeg går så forfærdeligt meget op i. Det er også mest for hyggens skyld, jeg gør det her. Vi starter i hvert fald ud med en, ja, jeg tror faktisk, de ligger i rækkefølge af, hvor gode pakkerne er. Ja, det ser det faktisk ud til. Så lad os bare starte med en ganske normal guldpakke, også kendt som en 5K-pakke. Vi får selvfølgelig ikke nogen rare spiller i. Vi får faktisk ikke noget som helst spændende overhovedet. Lad os bare gemme tingene i klubben med det samme, og lad os kviksælge resten og videre til. Næste pakke her, premium guldpakke, en 7,5K pakke, den har faktisk to af her, lad os se om vi kan få noget godt, vi får heller engang en rare spiller i den her, nå. Okay, det er sådan set heller ikke her, jeg forventer at få min gode spiller, men stadigvæk, come on, yay. Vi gemmer tingene i klubben, og kviksælger resten. Vi har endnu en, som sagt, premium guldpakke liggende, vi åbner den igen, lad os se om vi kan få en rare den her gang. Ja tak, det kan vi heldigvis godt, ikke nogen specielt stor flare, så vi får ikke nogen specielt gode spiller, som jeg skal se, San Jose. En fish rated fint nok. Han går 100% for discard value. Så igen, gemmer automatisk alle spillere i klubben, fordi jeg kan bruge dem til squad building chances og så videre. Det er også derfor at det er godt at gemme. Altså gemme alle de spillere I får i pakker i klubben, fordi så har de automatisk, hvis de første ejer, som der står heroppe, købt for første ejer, så har de automatisk det der loyalty bonus på, som jeg snakker om. I kan også få det på spilleren ved at spille 10 kampe med dem, men det er selvfølgelig, det er lidt besværligt, at tage sin tid, så derfor gemmer jeg altid alle spillerne, derfor jeg har så nemt været klar mange af de her squad building challenges, fordi at mange af spillerne får ekstra kemi, på grund af at jeg har pakket dem, så ja, det er dejligt nemt i hvert fald. Videre til guldspillerpakken her, lad os se om vi kan få noget lidt bedre her. Wow, vores rare spiller er ikke engang guld, hold da kæft. Det var godt nok en skraldpakke, vi får. Jettenæk faktisk fra, Aston Villa hedder det, som faktisk burde gå for lidt på grund af den her squad building challenge, sammen sender vi selvfølgelig på transferlisten og gemmer resten af kortene i klubben. Og så videre til sidste pakke, vi har fået her. Premium guldspillerpakke, 12 kort, 10 guld og 3 sjældne. Indeholder 12 spillere.
Okay, let's go. Lad os se, om vi kan få noget ordentligt. Kom så, yay. Ikke noget. Wow. Ikke noget stort flare. Oh my god. Det var godt nok skidt. Wow. Det var ikke nogen specielt gode pakker, vi fik her. Hold da kæft. Wow, det var faktisk utrolig skidt. Men okay, fair nok. Som sagt. Det var sjovt at lave alligevel. Eller noget af det var lidt sjovt, andre gange sad jeg sådan virkelig med at råbe hårdt ud på mig selv, fordi det var så besværligt. Vi får det, Marcus, faktisk en del gode spillere i den her klub, den her pakke her, også Mbemba, men jeg havde forventet lidt bedre. Jeg ved ikke, jeg kan ikke se, om vi har, nej, vi har ikke fået noget andet, vi kan sælge på grund af Squad Berlin Challenge. Sådan er det. Fair nok, havde håbet på bedre, men sådan er det. Det var faktisk fem utrolig skrald pakker. Hold da kæft. Nå, men anyway, sådan er det. Man kan ikke få noget godt i hver eneste pakke, og jeg har været meget heldig med andre pakker. Lad os bare sige det sådan. Jeg kan for eksempel lige vise jer noget meget sjovt. Tjek lige, hvem jeg pakkede efter en Squad Berlin Challenge her den anden dag. Mine damer og herrer, Chalanoglu. Første ejer. Ja, så heldig kan man være nogle gange. Desværre er man ikke det alle gange. Sådan er det. Jeg pakker også Martes sin, i en Squad Berlin Challenge pakke her den anden dag. Man kan ikke altid være heldig. Nogle gange er man, andre gange er man ikke. Lidt en skam, jeg ikke er heldig, mens jeg optager, men sådan er det. Det kan gå. Udover det, så er der altså ikke så meget med at komme efter i den her video her. Vi er færdige med endnu en Squad Building Challenge her på kanalen. Nøglekampe endnu en gang. Jeg vender selvfølgelig tilbage med flere Squad Building Challenges, når at der kommer endnu flere udgivet af EA. I morgen, det vil sige lørdag, der kommer en Foot Draft video faktisk. Min allerførste Foot Draft nogensinde i FIFA 17, så den kan I glæde jer til. Og på søndag kommer Ultimate Team projektet nummer 7, så den kan I se frem til også. Watford Career Mode. Sæt sig på, den er ude mandag eller tirsdag næste uge. Jeg kan ikke love noget endnu. Håber, den er ude på det tidspunkt i hvert fald. Men ja, udover det, så er det sikkert rigtig at sige, at tusind mange gange tak, fordi I er med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, skriv til mere. Og vi ses.